Velkommen, de frøde, de andre, der frøde. Halløj, og velkommen til den her vlog. Vi er i Aarhus lige nu, og vi har lavet hotel og hygger. Drengene, de er simpelthen på vej ud. Og det er fordi, vi skal ned og lægge morgenmad, så jeg må lige følge med. Og drenge, hvad skal vi i dag? Vi skal se Himmelbjerget. Himmelbjerget. Og så skal vi gå lidt i Aarhus og alt muligt spændende, mand. Yay! Yay! Yay. Det var fandme et festen, yay. Yeah. Så er der selfie. Ræk for, Krask. Krask, han er uendelig træt. Buda, duda. Jeg er skuffet. Albert? Ja? Fryser du? Så sæt dig over i hjørnet. Der er 90 grader. Kom nu, gutter. Vi skal afsted. Hvor skal vi hen, Krask? Jamen, vi skal først ned til Aarhus. Vi skal købe mobil, ikke? Og så skal vi til Himmelbjerget. Vi er turister i Jylland, ja. Du. Ja. Og hvad laver Krille? Krille? Hvad laver du, Krille? Morgenurin. Det er det bedste. For det blæser, mand. Det blæser kajdag, mand. Welcome to my kælder. Men nu skal vi simpelthen ned i Aarhus og gå i gaderne, og jeg skal måske klippes, og Christian skal have en telefon. Ja. Aarhus. Aarhus, Aarhus, Aarhus. Nu har vi været på roadtrip i noget tid, og det har altid været mig, Kattie, der sidder forrest, og så Rask bagi. Ja. Har du nyt det, Rask? Ja, for jeg har blivet ned. Gutterne, de tager den altid uden mig. Men nu er vi simpelthen i center og leder efter mobilbutik. Vi er stadig inde og købe telefon. Det er ham her. Hvem er du? Jeg hedder Anton. Åh, det er Anton, du. Og han har samme hår som Anton. Ja, ja. Vi kom simpelthen lige væk fra butikken, men nu har vi mødt Malte. Niklas. Nå, Niklas. Og hvem er det, du er? Jeg hedder Benjamin. Yes. Med skægget. Det er det gode skæg, jo. Det er det gode skæg. Det er det. Kan vi tage en skæg-selfie? Jamen, lad os gøre det. Så er der skæg-selfie. Kæft, hvor nice, gutter. God dag. Så er der malerier, du. En lille sød hare og en meget sød mand. Rask, der er nogen, der kan. Ja. Vi går seriøst bare tosser rundt i Aarhus og aner ikke, hvor nogen ting er. Vi vil gerne se den gamle by senere og Aras og sådan noget. Men ja, nu skal vi lige finde en ny mobilbutik og sådan noget. Hey, Albert. Hvad? I det her kriterie, der finder de så aldrig udtryk, fordi Kalle passer altid på dem. Ej, hvor er den dum, Rask. Vi har i hvert fald fundet et... Hov. Vi har fundet et telt, der er gang i. Der er sgu da gang i den lille teltet, hva'? Det er der sgu. Der er gang i den, du. Der er sgu da gang i den lille teltet. Teltet. Haha, dreng, I skulle været med, der var gang i den, mand. Hvad lavede du der, han? Det var sgu da Jazz Festival. Så er der Jazz Festival lige deroppe, gutter. De elsker Jazz Festival. Video, where are you from? We come from China. I'm from Denmark. Yes. Hey, hey. How do you say cow? Neo. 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 Så siger vi kodo, Neo. Thank you. Have a good day. Ny butik. Fandt vi en ny mobilbutik, Krille? Ja. Vi laver YouTube. Nå. Så jeg bare ligger og ser dig lidt nu. Ej, hvor griner den til. Så må I jo være underholdende, hvis hun har lægget de flere timer og glo på jer. Ja. Det kan da have nogle fans. Albert, hvor er vi? Lige nu, der er vi inde og købe mobil til Krille. Og vi har lige mødt. Det er Viola. Og hun har simpelthen set Smoothie Challenge og Pizza Challenge sammen med mig og Krille. Men altså, der er alt for hyggeligt her. Aarhus, vi har gået her i noget tid nu. Yes. Hej, Albert. Hvad så, mand? Jeg går lige en vlogs. Har du bare stået og gemt dig der, eller hvad? Ja, jeg har stået en halv time. Har du stået og gemt dig her? Ja, i regnvejr. Hvorfor? Fordi jeg vil godt sige hej til dig, mand. Jamen, hvorfor gemmer du dig så? Det ved jeg ikke. Det er sgu da nice, at han lige har gemt sig i en halv time eller gemmeleje, du. Yes. Det er Michael. Nej, det er Lukas. Åh, Lukas. Nice. Vi har fundet den legendariske regnbue. Regnbue. John, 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 John. Der er regnbuen. Vi er på vej op for at se den regnbue, og folk der under 17 kommer gratis ind. Under 18, mener. Ja. Er det ikke for fedt det her, dreng? Det er sgu da for nice. Hvorfor skal vi se på det her? Albert, hvornår skal vi ned og spise? Det er sgu da fedt det her, gutter. Albert, vi er sultne. Okay, skal vi tage op til regnbuen? Drengene, de gider åbenbart ikke at se malerier, men altså, så må vi sgu bare... Så må vi se regnbuen. Regnbuen!
herop, der kan man seriøst bare tage Instagram-billeder uden at lægge filter på. Det er et kæmpe Instagram-billede uden filter, det her. Jo, selvfølgelig må du det. Så er det Aras. Hvad skal vi, Krille? Jeg er ind og se noget glad nu. Vi skal ind og se noget grineren. Kæft, det er fedt. Du må gerne tage en kæft. Har du taget, Krille? Det er Legoland. Welcome to Aras. Welcome. Wow. Yeah. It's okay, I take a selfie. Oh, of course. Oh, sure. Yeah. Oh, you want me? Yeah. Yes. Det er sådan her, det ser ud efter en fest sammen med gutterne. Det er DJ Dyrlund. DJ Dyrlund. Du mener simpelthen ikke det der. Hvad? Du mener simpelthen ikke det der. Hvorfor? Hvad er det? Det er joke. Er det ikke fedt? Nu går vi også spise. Ej, dreng. Oh. Vi har lige mødt Majse. Eller hvad hedder du? Karoline. Karoline. Og hun har sagt, at jeg må prøve en cykel. Hun skal have et billede, men først så måske jeg prøve en cykel for at må det. Er det fair? Ja. Må jeg gøre? Ja. Så ses vi, Majse. Majse, tror jeg var ved at tage den. Det kunne jeg aldrig finde på. Aldrig. Vi er på vej til flammen. Hvad der? Og jeg er GPS, ej. Ved siden af Amigas pizza. Det burde være lige her. Ha' en god dag! God dag! Der er flamme. Der er den, det er det, jeg siger. Der er den, Krille, det er det, jeg siger. Der er den! Jeg havde fucking ret, mand. Jeg er den bedste GPS i verden. Men vi skal se med ind på en restaurant, der hedder Flamme, og der kan vi få... Pythonslange, krokodille, alt med lort. Så kommer vi derind, så kan man bare få sådan en sti. Ej, hvor er det nøjeren, det her. Kør frem, kør frem. Gud, nu kommer vi ned i en kælder, eller? Så nu kører jeg sikkert ned. Husk håndbremsen. Nu er det bare farvel til din bil, Krille. Ja, farvel til din bil, Krille. Den kører langt ned. Farvel. Nu ser vi aldrig din bil igen, Krille. Jeg vil sige det. Det forsvinder bare nu. Har I så fået en billet, eller hvad? Ja, hvad gav vi for det? I må have en god dag. Der er sket en sørgelig nyhed. Vi skal ikke have kobra. Den der restaurant er lukket, men nu skal vi have lækker nachos. Mig og Rask, vi sidder her. Vi er rigtig, rigtig sultne. Men vi kan ikke få noget mad, på grund af alt, hvad lige skal have ned på Instagram. Hvad? Kan det ser sgu da godt ud. Prøv at kig. Prøv at kig, det ser sgu da godt ud, mand. Og jeg er bare tændt. Jeg tændt, dreng. Det blev fedt Instagram-billede. Hold da kæft, vi er ude på landet. Himmelbjerget, det er åbenbart langt væk. Og gæt hvem, der har et lig her bag i. Rask, han sover igen. Eller har vi bare kidnappet borgmesteren af Skjern? Vi kører opad. Rask, vi er fucking ikke taget hele vejen til Himmelbjerget, før du kan sove. Jo. Ja. Rask, kom nu. Nu har vi seriøst taget roadtrip til Jylland, og så sover du bare i bilen. Det skulle sgu kun i bilen. Rask, kom nu. Du kan ikke ligge og sove på Himmelbjerget. Jo. Ha, endelig er vi fremme. Det her, det er Danmarks højeste bakke. Ej, det, jeg vil faktisk sige, det føles ret højt. Gør det ikke, Krille? Lige når man lige ser det. I kan se, det er ret flot. Hvad laver du, Krille? Er du en lille fe? Kom! Nu skal vi på jagt, Krille! Nu skal vi på troldejagt. Yeah! Lal. Nu skal vi finde trolde! Lalalala! Krille, prøv at kigge, der er en stige! Der er en stige, prøv at kigge! Det er måske der, er troldene sidder. Det er lige sådan en stige til troldene. Kom, vi skal nedad! Nej! Nej! Krille, prøv at kigge der! Prøv at kigge der! Det er en Red Bull! Hvad fuck laver den helt herude? Det er jo ikke godt, Albert. Hvad? Det er da fordi, alle troldene er fløjet væk. Hvad mener du? Red Bull giver vinger. Så du siger, at troldene drikker Red Bull herude? Krille, det betyder, at troldene er lige i nærheden, du. Hold kæft, det er svært at gå ned af det her. Kæft, det går nas at finde trolde. Men nu har vi fundet deres stige. Krille, kom nu med! Vi går op og sidder på troldenes stige. Fuck, den er flækket. Ej, Krille, tør jeg det her? Ej, det tør jeg simpelthen ikke sætte mig på det her. Den kan vælte med når som helst. Det er troldene ikke lavet i orden. Godt til Krille. Vi fandt ikke nogen trolde derude, men prøv at høre. Det her, det er det fedeste. Himmelbjerget er det fedeste. Der er to som der. Alle folk er glade, og det er simpelthen Danmarks højeste bjerg. Vi er 150 meter over jorden. Er det ikke fedt, Krille? Kun 150 meter over jorden. Ja, det er det højeste. Og så er der lige souvenirkiosk der. Åh, Krille, der er vand. Jeg skal lige have vand. Jeg skal lige have vand. Ja, det er til hunden dernede. Nu skal vi op og se tårnet. Yeah. Krille, vi er det højeste sted i Danmark. Vi er det højeste. Nej, ikke nu. Og ikke nu. Halløj. Så fandt vi det, Krille. Tårnet. Tårnet.
og det er det højeste i Danmark. Vidste I det? Ja, altså nogenlunde. Det er lækkert her på det højeste sted i Danmark. Kæft for noget nice. Albert er lige blevet væk. Albert, du må ikke gå over hegn. Halle, kom nu, vi skal filme hernede, mand. Åh, det blev... Ej, fuck! Fuck! Ja, gør det. Jeg tror ikke engang, man må være her. Kæft for det nice. Krille, nu har vi fået taget Instagram-billeder og set det lidt og sådan noget. Skal vi komme allerhøjst op, du ved, op i tårnet? Jeg skal gå derop. Hvad laver du, Krille? Jo, men Krille, der er en trappe, kom. Det der, det er for svært. Selvfølgelig. Er det fedt deroppe på toppen? Om det er fedt? Om det er fedt. Er det det? Ja, det er fedt. Nice. Vi optager en uhyggelig film, du. Men var det uhyggeligt deroppe? Ja, meget. Meget uhyggeligt? Er der hekse der? Er der hekse deroppe? Med heksebryg. Okay. Okay. Det er sådan noget vand, der kommer over. Ja. Okay, så skal vi... Tak for at du advarer os. Nej, Krille. Hun siger, der er heksebryg heroppe. Det var da klam. Det var så nice, du. Det var i orden. Det var for fedt, mand, og vi mødte hekse derop. I orden. Du er vist lidt for tyk til den her. Krille, jeg vil vippe, du. Nå, jeg er åbenbart for tyk. Jeg skal bare det her bære. Ja. Yes. Så er det ringklokke her. Ja, så. Tag på med at ringe på mig. Nu når Rask ikke kom med, så købte vi lige en lille souvenir. Det gjorde vi da. Himmelbjerget, så han ikke bliver snydt. Hallo. Albert, kommer du? Ja, yes. Nu skal Mark Krille ned ad bjerget igen. Vi skal ned til bilen, hvor Rask ligger og sover. Ja, jeg har den. Er du der, Krille? Ja. Det var fandme hårdt at komme hele vejen ned, men nu skal vi bare med bilen. Rask! Okay, nede, mand. Fuck. Vi har en overraskelse til dig. Fuck bjerget. Fuck, det er bjerg. Rask, så vil du altid kunne huske, at det var på Himmelbjerget, du sov væk, mens dine venner bare hyggede sig. Jeg er på Himmelbjerget. Jamen, du har bare sovet, Rask. Bare en del Brian. Det er helt Brian. Pizza med ananas og skinke. Det er Brian. Og nik en skal uden at blinke. Det er Brian. Hej, jeg hedder Albert. Jeg er 17 år gammel og er YouTuber. Hold nu kæft, Krille. Jeg kan lidt kage. Ja, det kan du. Men lige nu, der er vi simpelthen kommet hjem til Raskes mormor og morfar. Vi har fået lov til at sove her i nat, så det er top dollar. Fedt. Fedt, fedt. Men vi skal simpelthen ud og se fodbold nu. Spise jordbær. Det skal lækkert ud. Og så er der ikke bare andet end at sige farvel. Husk at like videoen, abonnere, følg mig på Instagram, Albert Dyrlund, Snapchat, Albert Dyr. Og så ses vi. Hey! Hey. Hej.